Sepp! Det skulle være ham der! Rolig ned, rolig, rolig! Åh, bare ja. Hey! Han så, Tube! Ja! Ja! Sådan, drenge! Og hold bredde, Asbro! Bredde! Hey! Hey! Følg med, Tube! Følg med, Tube! Følg med, Tube! Kom ind, der se! Se bare baglæns! Ja, okay. Det er godt til, kan du have! Godt dem! Kom vi væk, så stadigvæk! Nej! Falde lidt til! Lige den! Godt sæt! Ja! Ja! Der skal lyde på, gutter! Ja! Lad så meget, super, Tube! Hej, Nico! Kom nu! Tag med! Stavvæk! Spil rundt! Spil rundt! Det er noget surt yoghurt. Ja, okay. Tibu! Magnus, kom, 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 Magnus! Martin! Martin, ind i en baller! Rigtig meget! Fint ellers, Nico! Lad os trække dig fri derovre! Ind på midten, Nicolas! Godt, Karl-Johan. Godt, Karl-Johan. Kan du spille dig? Come on!